Onsdag aften har du her i det sydfynske mulighed for at komme til lækker ølsmagning og også spændende foredrag om de engelske pops. Og det er et foredrag over en ølsmagning, der finder sted på Svendborg Forsamlingshus, eller faktisk inde i Forsamlingshuset. Og nu har jeg fået besøg af arrangøren. Det er dig, Jens man velkommen til. Det er rigtigt. Det er faktisk ikke onsdag aften, det er kl. 16. Det er en slags fyreaftensøl, kan man sige. Man får lov at smage, ja. Lige præcis. Jamen, det er godt at have Fakta på plads ja. med det samme. Altså, det ja. starter i ja, klokken 16, ja. og inden vi kommer så langt, så kan jeg også lige ønske tillykke med fødselsdagen. Du er faktisk fødselsdag, ikke? Tak skal du have, ja. Og så, øh, så skal vi snakke lidt mere om det her arrangement i morgen. Som sagt, det er ølsmagning og, og foredrag om, om øh, pops i, i England og, og i London. Ja. Ja. Hvordan kan det være, at I, I som forsamlingshus vælger at, at have sådan et arrangement her? Jamen det gør vi, fordi øh, på den måde øh, viser vi ligesom bredden i, øh, i noget af det, vi laver nede i forsamlingshuset. Vi laver mange forskellige arrangementer også, foredrag. Og øh, det er jo tit øh, kvinder, der kommer, og det er jo rigtig, rigtig fint. Øh, men den her gang vi vil vi godt lave noget, som måske taler øh, lidt mere til, til mænd. Øhm, og det har vi en idé om, at, at det, det gør med ølsmagning. Altså, den vender selvfølgelig også den anden vej, at en af vores øh, øh, frivillige hedder Kurt Hollesen, og han havde lyst til at lave det her foredrag øh, sammen med Lars Mathisen, som... Og, jeg kan jo præsentere det, skal jeg bare gøre det Ja, for jeg tænkte, at nu nu handler det lad lad os ligesom dele det op i to både have fokus på på men lad os starte med de her det her selve om om de her pops i London. hvor meget har har han afsløret, hvad det kommer til at handle om? Jamen altså, Kurt Hollesen, han er pensioneret freelance-journalist, og faktisk har han skrevet to, jeg burde have taget dem med to politikens guides til popper i London. Den første hed 25, og så hed den 50. <laughs> det hedder den næste, ikke også? Øhm, og så har han boet derovre i London og haft sin egen stampop, selvfølgelig. Og øh, den her pop var så en lille smule speciel i forhold til mange af de andre, fordi det var en teater pop, kan man sige. Altså øh, ham, der ejede poppen, ejer poppen, han gør det stadigvæk, øh, var tidligere skuespiller, så blandt andet Jeremy Irons, Uh, han, han kommer der, når han er i London, og der er et billede af ham på væggen, og der er et billede af alle mulige andre uh, uh, skuespillere og sådan noget. Ikke? Og der, uh, der hang Kurt altså ud og uh, blev inspireret af, af, af den her pop her. Uh, Kurt han er så også specialist i Charles Dickens, altså den, den gamle engelske forfatter. Så Kurt var også rundt i Charles Dickens fodspor, fordi han havde jo Øh, brugt mange andre popper, øh, så, så det var ligesom en god måde at, at øh, altså Kurt var også rundt og besøgte de steder, som Charles Dickens havde boet øh, i London, men, men altså man skal jo også opleve lidt af kulturen. Og som han siger, så er øh, altså der jo de store, kan man sige, øh, turistveje, ikke? Men nogle af de interessante popper finder man, når man ligesom kommer ind bagved i nogle af af gyderne og sådan noget, ikke? Ja, det, det er jo sådan lidt, det er jo sådan med, med det meste, og det er jo ikke kun pops, altså som siger, der siger, det der selvfølgelig er ude til hovedgaden, det er, som alle går hen, også turiststederne og sådan noget, men det når man lige kommer det der ekstra skridt tilbage, lige væk fra hovedgaden, så finder man altså det rigtige guld. Og, og hvad, hvad er det egentlig, altså, fordi når, jeg har selv været i London også et par gange, godt nok for at se fodbold, men der har jeg jo også lige været på, på pop med et par kammerater, og jeg synes jo, at kulturen derovre, den er jo noget helt andet i forhold til, hvis man går ud og får en øl med, med kammeraterne herhjemme. Ja, det er den. Altså, man kan sige, popkulturen stammer sådan set fra den kultur, hvor, hvor der var arbejderbolig, hvor der ikke var ret meget plads i forhold til, det, det var en familie måske på 6-8 stykker. Og, og når far så kom hjem fra arbejde, så, så tog han hen på poppen for, kan man sige, at møde gutterne på en anden måde der, og, og få lidt fred fra, fra ungerne der rent rundt der. så det var meget mere en anden hjem hjemmestue eller eller den første hjemmestue måske. Og, og der var jo tit også altså det var tit sådan at man faktisk spiste på poppen. De havde sådan en dagens ret, ikke? Og så så opholdt man sig rigtig lang tid der. Og uh, en anden ting, som adskiller de engelske popper, det var uh, so, uh, <laughs> so to... i hvert fald for nogle so år tilbage, lukkede de kl. 23, så nu skal I hjem, og så I friske til jer. Ej, det ved jeg ikke, hvorfor i virkeligheden, men sådan var kulturen, altså, right, ding-dong, nu er det den sidste so, yeah, øl, og så, so... ja, så... Og det er altså den her øh, kultur og de her forskellige pops, som man kan få et indblik i øh, i morgen yeah. eftermiddag for kl. 16, yeah. når den ene halvdel af jeres arrangement finder sted, altså den her foredragsdelen. Så er der også ølsmagningen, yeah. som jo også øh, kommer til at fylde rigtig meget. Altså selvfølgelig yeah. ølsmagning, der skal smage en masse forskellige øl. Ja, yeah. altså det er sådan, at øh, vi har fået hjælp fra Lars Mathisen, som er pensioneret nu, men, men var laboratoriechef på Albani, blandt andet. Han har lavet mange andre ting også han var blandt andet med til at udvikle den øl, der hedder 1759, som nogen kender som en rigtig god albaneøl. Og Lars har været med i Danske ølentusiaster og været på studierejse selvfølgelig også i England og kender en masse til teknisk næsten ikke også til, til de engelske øl, som, som åbenbart er en del anderledes end, end dem vi kender herhjemmefra, for eksempel er fadøl, det er øh, rigtig pumper, som de med håndsving øh, bruger til at pumpe øllet op. Øh, så der er ikke nær så meget eller om overhovedet øh, kulsyre, øh, som der jo er i, i vores fadøl. Øh, så de er ofte sådan mere flade i smagen, ikke også? Øh, og det, det ser man også, øh, Ja, nu siger jeg ser, fordi det er jo... I mange engelske krimier, der tager de jo altid hen på en pop og får en pint, som det hedder, og sådan noget. Ikke? Og der er næsten ikke noget skum på sådan en øl der. Så de er de er pænt meget anderledes. Det er sådan dernede, der, der er der fire forskellige engelske øl, som, som vi har fået fat i, og som man får lov at smage og som er inkluderet i i billetten, som, som i øvrigt koster 100 kroner. Og man kan købe det både i døren, men også øh, i forsallen inde på svendborgforsamlingshus.dk. Øhm, og der er det sådan, at øh, man sidder fire ved et bord, og der er fire øl, og så går det på omgangen. Og så, så får man lov til at, at prøve at smage de fire øl her. Og så kan man købe ekstra, hvis man så synes, ej, den der engelske Ipa eller stout, den var god så. Og det er meget noget, der hedder Fullers, uh, Fullers Pride, hedder den ene øl for eksempel. Og, ja. Der er i hvert fald lidt forskellige uh, lækkerier, man kan komme ned og, og, og prøve smag, og så måske, kan man måske købe en ekstra, hvis man synes, at okay, den smager faktisk meget godt, ja. mens man lytter til et dejligt foredrag. Hvordan egentlig med, med dig selv, uh, Hvordan er dit forhold til øl? Har du en, en favorit, som du også øh, går til? Ja, det har jeg. Altså, øh, øh, når du spørger på den nede, altså jeg, jeg, har været i London, men der var det, var, det, var, mange år siden, og der kendte jeg ikke så meget til popperne. Der, jeg ja, er musiker, så og det var meget musikken og musicals og sådan noget, jeg gik efter. Men jeg har spillet en del ned på Resvindinger Bryggeri, og Resvindinger er jo kendt på den her Al-16 her, som er en fantastisk øl, og har vundet priser og alt muligt. Øh, så ja, så det, det er måske nok min favoritøl, men de laver rigtig mange andre gode øl dernede. Øh, så ja. <laughs> Og ellers så kan det være, at du måske finder dig en, en ny favorit, når der nu er ølsmagning og foredrag i morgen nede i Svendborg Forsamlingshus. Som sagt, med start kl. 16.00. Billeder kan købes både forsalt, men også i døren. Og Jan, så vil jeg endnu en gang sige tak, fordi du laver vejen forbi, og så må I have rigtig god fornøjelse i morgen. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Vi er